Signe. Hej Lise. Hvad spiser du? Jeg får mig lige sådan en lækker almuerzo med pollo frito og ensalada, arroz. Og det er lækkert. Og hvor er vi på vej hen? Vi er på vej til Jesus de Machaca, som er det sted, vi skal bo de næste 3 dage. Og følge de projekter, vi har derude med uddannelse inden for landbrug og produktion og sådan noget. Og vi skal ud og sove med nogle private familier også. Så det står. Det bliver rigtig spændende. Men først skal vi lige et smut til Titicacasøen, så det bliver super fedt lige at få med på vej. Vi er lige rigtig tæt på Titicacasøen, så man lige kiggede op her. Nu kan faktisk se Peru derovre. Og vi har lige taget en omvej. Ja. Det var en lille bierkø, den kan jeg eventuelt lige filme, hvis det skal være. ¿Por qué no les está delante o atrás? Ja, over der er en masse lastbilchauffør, der har valgt at strejke. No, te estoy llamando, hermano. Så nu har vi taget en Mercedes, su offroad-tur. celular no está aquí, hermanito. Så kan I se Titicacasøen herude. Vente, hermano. Så er det aftensmadstid, og vi har fået en rigtig dejlig suppe. Katrine, vil du ikke prøve at vise mig, hvordan du har tænkt dig at spise det der stykke kød? Jo. Med skeen. Vi snakker netop om, at det her måltid, som jo er en suppe, men vi tænker, det er en ret suppe. Det her stykke kød skal man så spise med en ske. Her er vi ved at blive klædt på af Aymara, indianerne op i Machaca. Vi skal til fest, og vi skal selvfølgelig have det traditionelle festtøj på, så vi er alle sammen udstyret. Godmorgen, Signe. Godmorgen, Dorte og Iben. Hvordan går det? Det går rigtig godt. Okay. Har du ondt i hovedet? Ja. Sådan, man vågner lidt med hovedpine. Hvorfor gør man det? Højden. Ja. Hvor høj er det her, vi er nu? Omkring 4.000 meter. Måske mere. Og det kan mærkes. Det kan rigtig meget mærkes. ¿Cómo estás? Bien. Så er der en dame, der sælger coca. Nå, Louise, hun skal prøve et par coca-blade. Altså, det er helt færdigt. Ja, vamos a ir a la unidad educativa. Hvordan smager det? Ja, det smager ikke så godt. Men jeg prøvede det også i går, og man bliver sådan helt rolig, og man kommer til at slappe helt af. Det er rigtig dejligt faktisk.